fordi de andre bliver udklaret ved det, der ikke er i fokus. Så. Hej. Nej. Nej. Måske ham bagved. Det der er det. Der. Ja, der er ham bagved. Og shit, også for tidlig. Sådan. Så ret ud. Nej, det er det. Åh, den der. Blev det skarpt? Ah. Jeg filmer derfor.